Pornofilm. Jeg går ned og sover en time, det er jo dejligt. Det er afprækning nu. Så kunne du ikke sove godt på den sofa? Så kommer der fandme en bil hver kvarter på 10 minutter. Vi kan også pænt i en helikopter. Det er super, jeg godt på. Jeg sidder med en flok nikkedukker nu. Jeg sidder med ham og så Larsen. Hvis de tre, de skulle klare sig selv, ved du hvad så de gjorde? Så var de døde. De kan fandme ikke tage dem selv, og hvad de skal melde, så melder de dem fast. De skal bare vælge hvad. Det er julekamp lige før. Du må have vandt nogle marker, der blev kort med det. Det vil jeg sgu også hellere. Det plejer vi jo godt. Vi plejer at have nogle gode spil, der går op og ned. Der er ikke en af dem, der er med. Det er jo lidt svært at spille med dig, når du går i seng, Martin. Den går lige hjem og lægger budget. Det gør vi gerne indimellem, når de spiller på aktie. Det er en god vej i går. Fik du? Ja, for satan. Nå. Så ja. Det er godt, at jeg plejer det. Og det er den der. De siger, det var frygteligt. Goddag, goddag. Jamen, det er jo bagerbudet, der kommer der. Så kan I få rundstykker og kaffe. Det vil jeg godt. Det synes jeg er meget sjovt. Ej, du vil sgu ind og have gang for den. Ja, ja. Der er nogen, der siger en gris. Ja, det er utroligt. Ja, det må du nok sige. Der er sådan en spilbog med Daisy eller et eller andet. Og hende banker jo selv hver gang. Nå. Nogle gange så er det nok med 2 stykker, så er hun lukket af. Begynder med $250 hver. Og så kan du banke hende ud i dem, så kommer der en, der er lidt skarpere. Men det er da meget fint. Det er ikke det, det er princippet. Det Som Henning også siger. Det er jeg helt med på. Jeg synes ikke, det er fedt. Er det ikke bare fordi, du har besluttet dig for at det er Jo, for den der gamle bambusæg, det var da heller ikke for køn, egentlig. Nej, for det er jo så heller ikke til at diskutere det. Nej. Sådan. Lørdagsfrokost. Har vi den kolde snaps et eller andet sted? Nå, den kom vandrende der. Og de kolde øl, de står jo på terrassen. Ja, dem kan du lige slå nogle stykker ind af, så. Det er ikke af dem, der top på. Nej, det går jo ud i et det hele. Det er middagspause det hele. Det bliver arbejde hele. Ja, du går jo alligevel hjem. Du kan lige gøre dit. Ja, du kan lige gøre det, og det er ikke. Der er hvad med, når du siger, nej, mor skulle vi ikke. Nej, det kan du sgu. Ja, der er ingen steder at gemme sig heller, for Annie, hun finder der gemme steder. Ja, hun er igen. Du må have en golfklub. Golfklub, menighedsråd eller bridgklub. Ja, så er det givet. Ja, det er ellers nok nemt at blive medlem af, er det ikke? Ja, du skal fandme bare med op til møder. Det er lige meget, hvad det er foreninger næsten bare kommer. Kommer til en general, så er du fandme næsten. Du er formand, inden du... Ja, så er det lige før du er formand, inden du går ud af døren. Egentlig, på sin vis er det egentlig lidt trist. Vi har sådan en stor mark, 3 heste. Det har de så ikke, det heste, så har de så lavet en aftale med naboen, der har en 3 heste. Så får de der på din magt der. Og så stiller han en gang om året, så stiller han en stor bro til at finde. Nå, det var nok til at masse sig igennem køen derovre. Nej, ikke rigtigt. Var der mange af dem? Ej, der er et par stykker. Det kunne vel være. Kom mors, der sagde hun, der var 65, der ventede. Nej, så slemt var det ikke. Oh. Ja, der plejer at være rigtig mange.
det er jo godt hjemme og snyde. Men folk møder også tidligt. Det er vidt, og så er man på med. Paris. Paris er fandme også et godt sted. Det smøger det sig. Ja. Ja, jeg kom derned, der var Ole og søvn. Nå, ja. Og jeg skal godt sige postkassenøglen. Postkassenøglen. Din avis til dig. Ja, det er pænt. Jamen han snorker jo ikke så meget, som han plejer at gøre. Nej, det var der, fordi han havde en i byen. Der var der blæst ind i næsen på ham. Der var nødt til lige at rykke en far, men i øjeblik han ånden ud. Men han snorker godt nok. Nej, det var egentlig, fordi den er så dyb, den der grønne sol her. Men der er der fuldstændig inde i midten. Nå, den er lidt slap i fjederne. Ja. Nå. Jeg så på en gang, der var udmærket. Nå, det er dig, der har ødelagt det. Du er nok tænke. Det er 180. Ja. Du får lige 37 kroner om lidt. Og Johannes gav 180. Det er lige pludselig var jo... Der er slet ingen småpenge. Jeg kan ikke mindst koffelig, end det sovs. Hvad har du? Det kommer med alderen, du. Vi bliver mere og mere søvnige. Nej, det der er fuldt. Og så kommer jo den dag, hvor vi glemmer at vågne op. Så får du 30 der, ikke? Og så får du 50 tilbage. Ikke? Så du kommer med 230, og du får en 50'er. Så passer det. Ikke? Det er så opvasker. Ja, jeg ved sgu ikke.